Er du der? Er du der? Du skal ud af bilen, mand. Jeg lige sætter dig. Bare forhold dig helt roligt, så må vi lige ringe 112 til dig. Er der nogen, der har ringet? Nej. Vil du ringe? Ja, jeg ringer. Er det okay? Du ser okay ud i ansigtet. Ja, jeg tror, jeg brækker min tommelfinger. Ja, det har du nok, hvis du holder fast i rattet.